Den kosmiske baggrundsstråling. Den kosmiske baggrundsstråling er en betegnelse for den stråling, vi modtager fra universet, som stammer fra universets begyndelse. Det er nemlig sådan, at jo længere ud i rummet vi ser, jo længere ser vi også tilbage i tiden. Dette er fordi lyset på trods af dets høje hastighed skal bruge tid for at nå frem til os. Den kosmiske baggrundsstråling stammer ikke helt tilbage fra selve universets spæde begyndelse, men nærmere bestemt fra omkring 380.000 år efter Big Bang. Man mener nemlig, at fotonerne før da ikke kunne undslippe den tætte masse af partikler, der var før elektronerne gik sammen med kernepartiklerne, protoner og neutroner, og dannede atomer. Da dette skete, kunne fotonerne pludselig fortsætte uhindret, og det er det lys, vi i dag observerer som den kosmiske baggrundsstråling. Lys fra den kosmiske baggrundsstråling er elektromagnetisk stråling i området mikrobølgestråling. Det er sådan, at bølgerne fra den kosmiske baggrundsstråling fordeler sig på en måde, der kaldes en Planck-fordeling. Det er den samme fordeling, som man også finder for varmestrålingen fra et legeme med en vis temperatur. Den fordeling, den kosmiske baggrundsstråling har, svarer til en temperatur på bare 2,73 Kelvin, altså grader over det absolutte nulpunkt. Baggrundsstråling er rødforskudt. Det sker som følge af universets udvidelse. Dengang strålingen blev udsendt, var der dog snarere tale om kortbølget gammastråling end langbølget mikrobølgestråling. Den kosmiske baggrundsstråling kommer altså ikke fra nogen stjerner, men fra selve Big Bang. Det var nemlig først lang tid efter tiden for den kosmiske baggrundsstråling, at de første stjerner samlede sig og tændtes. Omkring 1965 arbejdede to forskere, Arno Penzias og Robert Wilson, på at kortlægge forstyrrende radiokilder fra Mælkevejen. I stedet opdagede de den kosmiske baggrundsstråling. Denne opdagelse kom til at underbygge Big Bang-teorien og blive dødsstødet til steady-state-teorien. Big Bang-teorien var fremsat i 1945 af Ralph Alpher og Robert Herman. Opdagelsen af kosmisk baggrundsstråling blev et skoleeksempel på, at videnskab og især naturvidenskab ikke følger en lineær linje af opdagelser, men at tilfældigheder også spiller ind. Det var jo slet ikke kosmisk baggrundsstråling, man ledte efter, så man søgte alle mulige andre forklaringer. For eksempel duer i radaren.